Hej folkens derude. Nu er det velkommen til Minecraft. Så jeg har lavet en verden. Ja, en verden. Den hedder noget mærkeligt. Men det er bare fordi jeg ved ikke hvorfor. Den skal bare hedde et eller andet underligt. Så går jeg lige hen og det ja. Det stopper nogle gange med at optage. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør det bare. Så hvis der kommer et par mellemrum mellem noget, så ved I hvorfor. Ja. Okay. Okay, den der F9-knap, den bliver bare ved med at slukke, imens jeg er i gang med noget. Så ja, lidt småirriterende. Ja, så jeg prøver at holde lidt øje med den. Det kan godt være lidt svært at holde øje med den der knap, som bare bliver ved. Det håber jeg får ordnet til senere. Den er ikke så højt op. Jeg får stress af den her knap, jeg gør. Jeg flipper ud af den her knap. I hate this knap. Jeg hader den knap. Hader den. Boom. Okay. For det her stopper, det ved jeg ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Så. Jeg tror, ja. Når den stopper igen, så går jeg simpelthen ud og fikser det. Så glemmer jeg at fælde et træ. Jamen, det er flot. Jeg får stresset den mikrofon. Okay. Nu er jeg ved at blive træt af den mikrofon, ikke også? Jeg er ved at blive godt træt af den mikrofon. Ja, ups. Det er en død og 1, 2, 3 svampe. Hvorfor gør den det der? Fordi den bliver ved med at stoppe. Så får vi så besøg af min lille søster. Til det fuldkommen random. Jeg ved ikke engang, om I kan høre det. Hvad betyder de der røde bogstaver? Tal? Ja, det betyder så, hvor højt jeg optager, men Nå! ja. Hvor højt? Så hvis de bliver gule, så skal du